Velkommen til den her lektion, hvor vi skal have om motivation. I jeres workbook, der skal vi i dag tale om de to modeller, henholdsvis på side 11, der hedder handlekraft, og den, der hedder side 7, og handler om forandringshjulet. Jeg vil starte med den model, der hedder handlekraft. I workbooken, der har jeg visualiseret den som en vægtskål, men i den her lektion, der vil jeg faktisk gå lidt mere i dybden med det her vigtighed og tiltro ud fra skalaspørgsmål. Og hvorfor skal vi overhovedet tale om vigtighed og tiltro? Jo, det skal vi, fordi for at vi kan få motiveret vores børn til en forandring, så skal det både være vigtigt for dem selv, altså de skal føle, at det giver mening, at de skal lave nogle forandringer, og de skal også have tiltro til, at de kan opnå de her forandringer. Det er faktisk på den her måde, vi begynder at fremkalde barnets indre motivation. Nogle gange så oplever jeg jo det her med, at vi forældre, vi kan have nogle ønsker om forandringer på børnenes vegne. Og for eksempel i forhold til det her med overbekymring, nervøsitet og angst, så kan man sige, at vores børns umiddelbare og naturlige selvbeskyttelsesresponser handler jo rigtig tit om at prøve at undgå de her situationer, hvor de kommer ud og får fremkaldt den her overbekymring, nervøsitet eller angst. Men ved at vi ligesom har gjort det her forarbejde og har som forældre fået analyseret godt og grundigt på barnets indre motivation for forandring, så kommer vi altså nemmere i mål med de forandringsønsker og de ting, vi gerne skal være, vi ønsker anderledes for vores børn. Så altså hvis vi forestiller os en skala fra 0 til 10, som hedder vigtighed, så kan vi med den prøve at analysere. Først og fremmest kan man jo gøre det som forældre og sige, hvor vigtigt er det for mig, at mit barn bliver bedre til at sove i sin egen seng, eller hvor vigtigt er det for mig, at mit barn får mod på at sove ude hos andre, eller hvad end det kan handle om det her, som vores børn prøver at undgå for at beskytte sig selv. Når vi så har prøvet at kigge på vores egen vigtighedsskala, så kan vi jo prøve at kigge lidt på, hvordan er det egentlig for vores barn? Altså er det her vigtigt for vores barn at ændre de her ting? Og der kan I godt støde på den her oplevelse af, at der er noget, der er vigtigt for jer, som faktisk ikke er så vigtigt for jeres børn. Men altså prøv en gang på en skala fra 0 til 10 og vurdere, hvor I selv ligger på vigtigheden, og så prøver lige at tage det her blik udefra ind på jeres børn og sige, hvor vigtigt er det egentlig for mit barn. Hvis I oplever, at jeres børn både har en alder, men også en parathed til selv at gå ind i de her ting, som vi arbejder med på det her kursus, så kan det også være en idé, at I simpelthen sætter jer sammen med barnet eller jeres barn og taler om de her skalaspørgsmål sammen med jeres børn. Det er I bedst til at vurdere, om de er parate til. Når vi så har vurderet på vigtigheden, så er det også rigtig værdifuldt at kigge på, hvor meget tiltro har mit barn til, at det her det kan lykkes. Hvis man for eksempel har prøvet en masse gange, hvor at barnet er kommet ud af nærmeste udviklingszone og simpelthen kommet op i den zone, vi kalder uden for mestring, altså har oplevet det her med at blive overvældet af angst eller panik, så er det klart, at så er tiltroen til, at det lykkes den her gang, eller næste gang, kan selvfølgelig være dalende. Så her der er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi er meget respektfulde, og også meget ydmyge over for, hvor vigtigt det er, at barnet har en tiltro til, at den forandring, vi gerne vil støtte barnet i, og de mål, vi gerne vil nå, at barnet har en oplevelse af, at det faktisk kan lade sig gøre det her. Og ligesom op med vigtighedsskalaen, hvor der kan I jo også som forældre vurdere jeres tiltro på jeres egen oplevelse.
tror I selv på, at det her er muligt for mit barn? Fordi hvis vi som forældre selv er ambivalente, eller vi som forældre selv ikke helt tror på, at det er muligt det her, så kan vi altså meget nemt gå hen og smitte vores børn. Så når vi arbejder med motivation, så er det ligesom det meste andet i det her kursus, sindssygt vigtigt, at vi afprøver de her strategier og de her metoder på os selv, før vi ligesom begynder også at bruge dem på vores børn, og særligt med vores børn. Yes. Hvis der er for stor diskrepans, eller der er for stort gab imellem vigtighed og tiltro, så er det, at vi oplever nogle børn, som er meget ambivalente. Og i det lægger jeg, at de på den ene side rigtig gerne vil nogle forandringer, og på den anden side ikke vil. Rigtig tit møder jeg børn og unge herhjemme i min lille praksis her, som når vi spørger ind til forandringsønsker på vigtighedsskalaen, så er de helt heroppe og ligger heroppe. Det er så vigtigt. De vil så gerne begynde at sove i egen seng, eller de vil så gerne kunne begynde at sove ude sammen med veninderne, uden at blive overvældet af angst, eller de vil så gerne kunne rejse sig op eller læse højt i klassen, uden at gå i panik. Men når så jeg spørger til tiltroen til, at det kan lade sig gøre, og de ligger helt hernede, så ved jeg jo godt, jamen så er det faktisk rigtig meget det, vi skal træne. Og vi skal til at finde ud af, hvornår har du sidst stået i nogle situationer, hvor du ikke troede, du kunne, hvor det faktisk lykkes. Og så går man ind og kigger rigtig meget på, hvad tænkte du i situationen, og hvad gjorde du i situationen, og hvordan fejrede du det, hvis du for eksempel bagefter oplevede, at det var en sejr for dig selv. Fik du ros af nogle andre, eller kunne du rose dig selv, osv. osv. Så, og nede i den her ligger der jo også rigtig meget, hvad kan man sige, selvværdsopbyggende arbejde på en eller anden måde, fordi jo flere små, sikre succeser vores børn og unge får med, at noget de ikke helt troede på, de kunne, rent faktisk lod sig gøre, jo mere mod at tro på, får de på sig selv, og jo bedre kan de selvfølgelig også opnå de forandringer, som de så inderligt ønsker. Men altså, hvis jeg lige skal summere op på de her to ting. En ting, det er, at det er rigtig vigtigt, at vi skelner imellem vores behov og vores motivation som forældre, og at vi så også kigger på barnets motivation og behov og ønsker. Og nu er det jo sådan, at vi er forældre, myndighedsindehavere af en grund, og det er selvfølgelig fordi, at vi som forældre jo rigtig ofte møder det her med, at vi kan se, hvad vores børn har lyst til, men det er måske ikke altid det samme, som vi mener, de har behov for. Så når vi hjælper vores børn ud af tryghedszonen, hvis I kan huske den, følelsesskalaen her, ikke? Hvor vores børn er hernede i total tryghed og ro. Når vi hjælper vores børn herud i nærmeste udviklingszone, så er det jo nogle gange, fordi at vi kan se, at det er et behov, de har brug for at få at opleve, at de har, og mere end at det er en lyst, de egentlig selv kan italesætte. Yes. Den her vigtigheds- og tiltroskala, den kan man faktisk også tegne som en isvaffel. Det er sådan en meget fin måde at visualisere den på, synes jeg. Og hvis I så forestiller jer her på den ene skala, der har vi vigtigheden, og på den anden skala, der har vi tiltroen. Og så siger man lidt, der skal være balance i de her to skalaer. For det kan I godt se, hvis vi har 0 hernede og 10 heroppe, at hvis de ligger for langt fra hinanden, så glider isen ud af isvaflen, og det går jo ikke. Så nogle gange, når jeg arbejder med børn herhjemme, og gør en dyd ud af at få visualiseret de her ting, så det giver mening for barnet, så kan den her
isvaffel være god at tage udgangspunkt i. Fordi når vi tager udgangspunkt i isvaflen som metafor for det, så kan man sige, så kan vi bedre sådan illustrere over for barnet, at der skal være ligevægt i den her vægtskål, som jeg har tegnet den som i workbooken, imellem vigtighed og tiltro for, at det skal blive en god oplevelse, det her. Det sidste lille parameter, jeg vil nævne i den her forbindelse, det er parathed. Fordi det er selvfølgelig rigtig, rigtig vigtigt, at vi som forældre er i stand til at vurdere, hvor parat er mit barn til de her forandringer. Og det er der, hvor jeg rigtig tit siger det her med, at det er vigtigt at tage én ting ad gangen, og det vigtigste først. Og det er altså ikke barnet, der skal lave den prioriteringsliste. Det er det ansvar, der hviler på os forældre, at vi er i stand til det. Et eksempel kan være det her med, hvis man lige er flyttet, eller hvis man som forældre er blevet skilt, eller der er sket sådan nogle store begivenheder i ens liv, så kan man godt sige, så er det måske ikke lige der, at man skal begynde at træne. For eksempel, at barnet skal sove for sig selv, eller at barnet skal nogle andre ting, hvor de skal ud af tryghedszonen og ind i nærmeste udviklingszone. Fordi jo flere forandringer, der sker hos barnet på én gang, jo hurtigere vil de altså ryge op på den del af skalaen her, følelsesskalaen, i den zone, der hedder angst, stress og panik. Så det var lidt om den model. Nu skal vi til at tale lidt om det, der hedder forandringshjulet. I jeres workbook, hvis I har printet den, eller hvis I har den åbnet, så er den på side 7. Forandringshjulet har jeg arbejdet rigtig, rigtig meget med igennem de her 20 år, hvor jeg har arbejdet med menneskelig udvikling og trivsel. Og hvis der er noget, som jeg har rigtig meget respekt for, så er det her med, at vores vaner har en kæmpe, kæmpe stor magt i vores liv. Og som I måske også kender fra jeres eget liv, så er det altid nemmere at fortsætte en dårlig vane, end det er at stoppe den og igangsætte en ny god vane. Men noget af det, vi jo træner her, det er at sætte nogle små delmål. Det kommer vi meget mere ind på i et senere modul, men også at skabe en eller anden struktur, så vi begynder at lave nogle små bitte forandringer hen imod nogle lidt større delmål og mål. Det jeg rigtig godt kan lide ved forandringshjulet, det er, at det viser ligesom det her med, at forandringer, de er cirkulære. Det vil sige, at det ikke er nødvendigvis sådan, så at vi sætter os et mål for enden af en trappe, og så går vi ellers op på den, og så står vi bare deroppe, og så er alt fikset og færdigt, og så står vi der med en kæmpe pokal. De fleste af jer kender helt sikkert til det her med at have lavet nogle forandringer, måske også fået dem implementeret i sit liv, som nogle livsstilsændringer, men så alligevel falde tilbage en gang imellem og gøre, som man plejer, selvom man egentlig hellere, eller selvom man gerne vil undgå det. Forandringshjulet, det deler vi op i 6 stykker. Og i den her lektion vil jeg komme kort ind på hver lille del i forandringshjulet. Den første fase i forandringshjulet, det er den, vi kalder før overvejelse. Og der kan man sige, at det ligger også i ordet, det er før man overhovedet overvejer, at en forandring kan være god. Og som jeg har sagt lidt tidligere i den her lektion, så oplever vi jo rigtig, rigtig tit med børn med tendens til overbekymring, nervøsitet eller angst, at de egentlig ikke ønsker nogle forandringer, fordi at bare tanken om en forandring kan fremkalde uro og eventuelt angst. Ikke? Så det er igen her, hvor at vi, ligesom med de andre strategier, kan bruge det her rigtig meget på os selv, og så prøve at bruge det i forhold til vores børn efterfølgende.
Men før overvejelsesfasen, det er altså der, hvor man overhovedet ikke synes, der er noget problem. Hvis nu vi tager udgangspunkt i os som forældre, så er det jo der, hvor vi måske kan tænke, at det er jo ikke noget problem, mit barn ikke kan sove ude hos andre, eller det er jo ikke noget problem, at mit barn ikke kan rejse sig op og lave en præsentation i klassen, fordi der er jo lang tid til, at de skal gøre det hen i skolen, og eksamenerne ligger også langt forud, og så videre, så videre, så videre. Det er før vi overvejer, om det kunne være godt, at vi støtter vores barn i nogle forandringer. Så den næste fase, det er den, der hedder overvejelsesfasen. Og det er jo, som ordet så ganske præcis siger, det er der, vi begynder at overveje, at det måske kunne være godt at sætte ind med noget støtte og noget sparring, og at bakke op omkring nogle forandringer for vores børn. Det kan også være her, hvor man begynder at kigge på fordele og ulemper ved den nuværende adfærd hos barnet. Jeg kan huske dengang, hvor min egen søn Anton var lille, hvor han ikke kunne lide at sove ude, allerhøjst hos mine forældre. Og det fungerede jo egentlig meget godt, fordi han havde et godt liv, og han havde ikke behov for at skulle ud og sove hos klassekammeraterne. Og når han gerne ville overnatte med nogle kammerater, jamen så kom de hjem til os, og det var også skide hyggeligt, og det synes jeg også var rigtig rart, at der var liv og venner på besøg hjemme hos os. Og faktisk der, hvor at det blev en udfordring, hvor der var en kæmpe ulempe i, at Anton ikke var tryg ved at sove ude, det var, da han skulle på lejrskole for første gang, og det tror jeg faktisk var i 6. klasse eller et eller andet. Ikke? Så det var der, vi begyndte ikke bare at overveje, men vi kom også helt herned i den 3. fase, beslutningsfasen. Beslutning om, okay, vi må gøre noget her, fordi det er faktisk ikke holdbart. Der er for mange ulemper ved, at Anton i det her tilfælde ikke var tryg ved at sove ude. Og det der er rigtig meget med overbekymring og nervøsitet og angst, der bliver overvældende for vores børn, det er jo, at et barn, der har tendens til det her, bruger altså en masse energi på at overhovedet at være til stede og for indskrænket sin frihed. Jeg hører nogle gange nogle børn, når jeg sådan spørger ind til, jamen hvad vil du kunne, når ikke du har angst mere, eller hvis ikke du havde det her angst, jamen så kunne jeg, og så nævne de en masse ting, hvor jeg kan se på dem, de lyser jo helt op. De vil jo rigtig, rigtig, rigtig gerne. Det er vigtigt for dem det her, men fordi de ikke tror på, at det kan lade sig gøre, så bliver de, hvor de er, og finder måske også over for os forældre nogle fordele ved at være der, fordi den her tanke om at skulle hen og snakke med en som mig, eller få støtte af en lærer, man overhovedet skal snakke med sin lærer om det, eller hvad det nu end kan handle om, at det kan simpelthen være for utrygt for vores børn. Men i overvejelsesfasen, det der kigger vi rigtig meget på ambivalensen, altså det her med, hvis det er vigtigt både for os og for vores barn, og barnet mangler noget tiltro til det kan lade sig gøre, jamen så er det her, vi leder efter, hvem er det rundt om vores barn, der kan støtte til, at den her tiltro bliver øget, og at barnet føler sig godt bakket op og støttet. Når vi så kommer ned i den 3. fase her, beslutning, det er her, hvor det er rigtig, rigtig vigtigt, ikke bare at have taget en beslutning om, at nu skal der ske noget. Det er også rigtig vigtigt at vide, hvordan skal vi gøre det her. Så det er altså både her, vi kigger på det der, hvad er det, vi ønsker at forandre? Hvad er det for nogle pejlemærker, eller hvad er det for nogle mål, vi gerne vil gå efter? Og hvad er det for nogle delmål? Bare roligt, vi kommer meget mere ind på det. Hvad er det for nogle trædesten, vi skal ud på, for at vi kan komme hen til den her forandring, eller nye situation. Og så skal vi kigge på, hvordan. Og det er jo så planen. Og den tager vi ikke op i dag. Men man siger sådan her, en beslutning uden en plan, det er bare en drøm.
Og det kender I måske også nogle gange fra jer selv, hvis I nogle gange har besluttet jer for nogle vaneændringer, som I så ikke har fået en god plan for, så er det altså meget nemt at falde tilbage til gammel adfærd, ikke? Så vi har et helt modul netop om det her med, hvordan laver vi en god, realistisk plan for vores børn, eller sammen med vores børn. Så er der den fjerde fase her. Det er den, der hedder handling. Og det er jo der, hvor man er i gang. Og det er der, hvor man måske kan mærke de positive konsekvenser, eller hvad man siger, fordelene ved den her nye adfærdsændring. Det her, hvor barnet måske har oplevet at sove ude, hvor det gik godt, hvor man ikke endte med at skulle ringe hjem og blive hentet af sin mor eller far, eller der, hvor man har stået henne i klassen og selvfølgelig været nervøs og været lidt spændt, og måske også kunne mærke nogle sommerfugle i maven, men der, hvor det ikke blev så slemt, så det blev for overvældende. Det er der, hvor at de nye strategier, man ligesom har lært, at man afprøver dem, og man mærker, at det faktisk gør en forskel. Det kan være en super fed fase at være i, også fordi, at rigtig tit så vil omgivelserne jo sådan hæppe på en og bakke en op, og man vil få en masse ros og så videre. Og det er jo her, hvor at det er rigtig vigtigt at sige, hvordan kan vi ligesom bevare de her strategier, hvordan kan vi blive ved at træne dem, så vi ikke tror, at nu spiller det bare, og nu kører det bare, og nu kommer der ikke flere udfordringer, fordi de her strategier, de skal altså trænes hele livet, sådan som jeg ser det, og hver gang vi møder noget nyt i vores liv, eller hver gang vores børn eller vores unge menneske står over for nogle nye situationer, der kan fremkalde den her ængstelighed, så kan det altså være godt at kigge på, okay, hvordan er det, du kan mestre det her, hvad er det for nogle strategier, du kan bruge, osv. osv. Det er også hernede, når man faktisk allerede herovre, når man laver beslutningen og laver selve planen, at man også skal være meget specifik med, hvem er det, der kan bakke dig op undervejs. Er det både mor og far? Er det særligt mor, eller er det særligt far? Eller hvem er det henne i skolen? Er det klasselæreren, eller er vores barn meget mere tryg ved matematiklæreren? Det er rigtig vigtigt, at man ligesom laver lidt en handleplan, eller en kontrakt, eller en aftale i hvert fald med sit barn om, hvem er det, vi involverer her. Godt. Så den næste fase, det er den, vi kalder vedligeholdelsesfasen. Og det er jo så der, hvor man kan sige, når I forestiller jer igen følelsesskalaen fra 0 til 10, så er det der, hvor at nu er den her adfærdsændring blevet hvad kan man sige, automatiseret hos vores barn, så nu er barnet ikke længere her i nærmeste udviklingszone, når barnet skal træne de her færdigheder eller strategier. Nu er barnet faktisk blevet så trygt i det, så nu er barnet nede i tryghedszonen, og det er jo bare rigtig godt. Det kan også være her, hvor at omgivelserne nogle gange glemmer det her med at rose og bakke op og hæppe, fordi, men du er jo så gammel, og det er jo, selvfølgelig skal du kunne sove ude, og selvfølgelig skal du også kunne rejse dig op hen i skolen og lave en præsentation og så videre, at nogle gange kommer vi til at tage for givet, at det her, det skal vores børn jo kunne. Lige i øjeblikket, hvor vi taler så meget i medierne omkring børn og unge og mistrivsel, der vil jeg sige, at der kan det være rigtig godt at tænke i, jamen, ligesom mange børn og unge, der findes, lige så forskellige er de også. Og nogen kan træne nogle strategier og blive trygge i nogle situationer, hvor andre vil forblive utrygge i lang tid. Og det er meget forskelligt, hvor hurtigt børn udvikler sig og går fra og være måske helt heroppe uden for mestring og få fremkaldt stress, angst og panik, til at komme ned i nærmeste udviklingszone og til at få det internaliseret eller automatiseret på en måde, så man bare føler sig 100% tryg i de her situationer. Det er også her, hvor det er rigtig vigtigt at huske på,
noget af det, vi talte om, da vi havde om isbjerget, det her med, vi er født med de her grundfølelser af en grund, så vi må altså gerne opleve, at vi bliver lidt, at vi får vækket lidt uro, eller lidt kropslige signaler, og vi kan da også alle sammen ryge i de der tankefælder, hvor vi får nogle automatiske negative drilletanker eller bekymringstanker. Det er helt naturligt. Det er bare rigtig vigtigt, at man ved, hvad man skal gøre ved det. Og det er det, der skal vedligeholdes. Og så er der den sidste fase her, som vi kalder at falde i. Og inden for misbrugsbehandling, som jeg arbejdede med for nogle år siden, og stadig har lidt at gøre med, der kalder man den her fase for tilbagefald. Jeg har bare valgt at kalde den fald i, fordi jeg synes, det der ord tilbagefald, det for mig gør, at jeg tænker på, så er man fuldstændig tilbage til førovervejelsesfasen eller overvejelsesfasen, og så er der virkelig langt tilbage til at komme op på hesten igen, hvor at det her med at falde i, det synes jeg lyder både mere naturligt, men også appellerer mere til det her med at sige, okay, der faldt jeg sgu i igen, der fik jeg den her ondlige adfærd, eller der blev jeg overvældet af angst, selvom jeg egentlig plejer godt at kunne være i den her situation, og så videre, og så videre. Og det vigtige her, det er simpelthen at stille nysgerrigt ind på, jamen hvad var det, der skete, måske både før, under og efter situationen, for ligesom at blive klar på, hvordan kan vi komme tilbage ned i beslutningsfasen, og komme op på hesten igen. Jeg havde på et tidspunkt et ungt menneske, han havde nogle store forandringer, han gerne ville gøre i sit liv, og da han havde arbejdet lidt med med det her forandringshjul, så sagde han, Gud, nu kan jeg se, at jeg i mange år bare har været imellem beslutning, fald i, og det havde simpelthen været så drænende for ham. Og det, der er vigtigt at sige her, det er, at den her fase med førovervejelse, og særligt jo overvejelsesfasen, det er rigtig, rigtig vigtigt at dvæle ret meget ved den. Fordi det er der, hvor vi forbereder os på at kunne tage en god beslutning, og også få lavet en god plan for, hvordan skal det her blive en succes. Så nu har vi talt lidt om motivation, og vi har talt lidt om forandringshjulet. Så det, jeg vil afslutte med at sige i den her lektion her, det er, at dels skal vi kigge på vores egen motivation som forældre, og så skal vi også kigge på vores barns motivation. Og her er det vigtigt, at vi både kigger på, hvor vigtigt er det for vores barn det her, hvor meget tiltro har vores barn til, at det er muligt det her, og så skal vi også huske den der parathed. Fordi for mange forandringer på en gang, det er ikke særlig godt. Og så er der det her forandringshjul, som jeg virkelig håber, I kan bruge og tage med jer. Igen, både i forhold til at kigge på egne forandringsønsker, og så selvfølgelig også i forhold til jeres barn og det her ønske, I har om forandring på jeres barns vegne. Så rigtig god fornøjelse med det.